Hey, i dag skal vi smage på Wolverine. Her. Wolverine Energy Drink. En svensk en. Og den kan man købe hos Mega Kalitor inde på Frederiksberg. Så det skal jeg teste i dag. Det skal Pjuske være af. Jeg har testet i dag. Hej Pjuske. Ja, også. Ja, det er den. Ja, ser sådan her ud. Og jeg skal lige... Taste-test. Ja. Jeg synes ikke, den smager særlig meget. Så skal jeg ærlig. Vil du prøve den? Jeg må prøve. Ja. Ja, så er det lige til. Det smager ikke en skid. Det er bare vand med energidrikssaft og så lidt brus. Stort set det. Hvis rumvæsen var, hvad han givet den 2 ud af 10. Nej, 2 ud af 6. Sikkert, ja. Ja. Vi kender vores taste-test-kongen. Ja. Ja. Mange vil give den. 2 stjerner ud af 6. 2 stjerner ud af 6. Jeg giver den... Ja, hvad giver jeg den? Jeg giver den... 1 ud af 6. Ja. Ja. Det var det for den her gang. Vi ses. Husk at stoppe til Patty. Husk at stoppe til mig. Præcis. Hej.